Livia, hun åbner sit pakke. Og det er en mysteriepakke. Jeg ved ikke, hvad der er i. Og jeg ved det jo overhovedet ikke, og der er mig. Nu åbner hun sit pakke, hvad er det? Jeg fik en kuglepind med. Der kom en kuglepind med. Og en æske. Og en æske. Jeg havde bare regnet med, at de bare ville ligge der. Ja. Bare sådan helt fri. Jeg gentager alt, hvad du siger. Fedt. Mig. Og nu gider jeg ikke gentage mere. Du er voldelig. Men jeg kan godt se den der kuglepind, så jeg kan vise den til dem derude. Okay, det her det er en meget nice kuglepind. Og nu ser vi lige, hvad der er i pakken. Det er en meget lille bulip. Øjne! Hvor er det nuttet? Jeg vidste jo, det var Giv mig dem. Det her, det er så nice. Er det her ikke acrylic? Så skal man jo skære i øjenmekanismen. Har du en lille sav? Så skal du en meget skarp kniv. Det her, det er nogle mega nice, jeg købt.